قمرنا لا تغيب يا ابو كبة وشراشيب. Sang som min mor hun synger. Den hedder Til månen på arabisk et eller qamar. Når man kigger op på månen, så er det hjerte åbner, så får man lyst til at synge, til at grine, til at danse. Det har nærmest været kickstarteren til, at jeg er begyndt at udforske det her musiske felt. Dengang jeg var yngre, gik jeg jo og var meget usikker, ikke? Og havnede i en stor identitetskrise, hvor jeg ikke rigtig vidste, hvem skal du være om et par år? Hvordan skal du opføre dig? Hvem skal du være? Skal jeg være den her slagsbroder, ikke? Som godt kan lide at stjæle lidt, og som folk frygter, ikke? Jeg har det sådan, og det fik jeg jo også fortalt fra min familie. Der er en forskel mellem frygt og respekt. Dem der frygtes er ikke respekteret. Og der kan man jo så sige, jamen, altså, det er jo ikke respekt. Respekt, det er jo, at du er den person, du er. At du går i den rigtige retning. Og det er det, jeg brugte musikken til at komme ud af den her forkerte retning og ind i den rigtige retning. Og det er sådan set det, som jeg har valgt at gøre, og det er det, der stadig er min passion, min drøm. Det er at bruge det her til alle de andre unge, som sidder i de her dilemmaer og de her problemer, for at hjælpe dem, ikke? Give dem en lille skub på vejen. Og det er det, jeg har dedikeret musikken til. Og det er også derfor, jeg er inde over en masse frivillige projekter, som er til for det her, for at hjælpe de unge. Jeg er 21 år. Til dagligt, der læser jeg arabisk og kommunikation. Når jeg kommer hjem, har brugt flere timer på det her musik med en af de unge, som er rigtig glad efter en indspilning, eller ej, hvor er det fedt, eller jeg har skrevet en tekst med ham, som er helt op at køre, ikke? Han er helt glad. Altså det vækker virkelig meget i mit hjerte, kan man sige. Og det fører jo helt tilbage til hvad skal man sige, helt på barns ben, den her vuggevise, det her musik. Altså det er det, der har gjort, at jeg kan gøre det her i dag. Når jeg ligger hjemme i min seng og kigger op på månen, først og fremmest, jamen, så husker jeg den her vise, ikke? Et eller andet sted, så er vi alle sammen under månen, ikke? Om vi så er brune, sorte, hvide eller lyserøde. Altså, det betyder jo ingenting. I og med, at vi er det, jamen, så lad os da prøve at hjælpe hinanden for at gøre livet meget lettere. الشدة مربوطة بحسن حسن شايل دبوس يمشي ويعد فلوس.